Jeg fik at vide, at jeg skulle være hype man, åbenbart. Så det er jeg. Velkommen til. Og vi er 10. Og vi har lavet 2 strofer. Og hvis I er i tvivl, så er det ikke os, der rapper det første. Bare lige, det er ikke os, der gør det. Det er der en professional rapper, der gør. Og vi har mødt Wafande. Og men nyd det. Det kommer til at lyde af noget. Firmemente y no se